alt sammen lige inden videoen går i gang, vil jeg bare lige fortælle, at sidst jeg lavede Recreate Legendary Goals, der blev den blokeret, fordi der var noget med nogle rettigheder. Så derfor viser jeg et mål fremover, som der også bliver til en serie, hvor jeg viser et mål, og så skal I prøve at gætte, hvilket mål. Cut.